Okay, det der. For det første. Jeg har det fucking dårligt. Jeg har det fucking har det dårligt, fucking mand. Hvad så, vlogs, mand? Vi er hjemme ved Hussi Gøj, fordi vi skal holde... Nå, den. Er det den bedst? Er det... Det er drengerøv. Vi skal holde drengerøvs weekend. Det var også dagen, hvor guldtube-nomineringerne kom ud. Og hvor mange er det ikke, det lige du er blevet nomineret i? Ny! Eller jeg er blevet nomineret 9 gange, fordi der er en kategori, jeg er nomineret i 3 gange. What? What? Jeg er blevet nomineret i 1. Det er fucking nice, mand. Tusind tak til jer alle sammen for at stemme på mig i øvrigt, mand. Det er fucking lækkert. Det er fucking nice. Jeg har også siddet og streamet derhjemme, og vi sad og streamede i 3 timer, hvor vi sad og så guldtubluminering og sådan noget. Det var fucking hyggeligt. Men Husikker, han skal lige redigere sin video, Hans. Jeg har en aske til senere, fyr. Jeg har faktisk 7, de står i køleskabet. Fejre med en god droge, mand. Yeah, boy! Så det vil jeg bare lidt hygge, mand. Så, men jeg skal lige vente på, at jeg har redigeret. Ja, yeah. Og der lugter rigtig dejligt herinde. Er det nye parfume, eller hvad? Ja, det den hedder Astiersted. Astiersted? YouTuber. ja, tusind tak. Hej. Så bare lige chiller noget YouTube her, mens Hussi dreng redigerer. Ja, tusind tak, vi tager med. Fuck, det er kedeligt. Hold lige kæft. Hussi, du er fucking langsom. Okay, lad os lige hurtigt holde os vlog. Sådan noget. Nå, den vlog, jamen jeg tror, at du bliver ikke meget nogen vlogger næste år. Drenge. Wow. Shit. Oh my god. Oh my god, that's a pretty cool Casey Neistat right there, mate. Jamen, vi skal have mams. Jeg er fucking hungry. Jeg har mere hunger end alle andre på den her planet. Fuck, det ser sprøjt ud, jo. Ej. Savner du ikke sådan en lille kus, Alison? Ved du hvad, du skal holde din kæft. Burde vi sige den her blok, vi ikke har noget mod at fylde? Vi har ikke noget mod at fylde, Hans. Nej, vel? Men altså... Så har man bare lige fået en pizza! Man giver 45 kroner for sådan her. Den er større end krulle. Ja, det er jo en drone, jo. Det er en fucking drone, mand. Det ligner en UFO. Skal jeg have noget coco? I'm in love with the coco. Ved du, de koster 5 kroner, dem her. Og 10 kroner for den her. That is pretty good, my boy. That is pretty damn good. Mm. Hvad så, vlog, Hans? Vi er i gang med at sidde og streame. Og vi har bare lige puttet 10-18 og sådan noget på, mand. Jeg tror faktisk godt, at jeg kan se større ud her, hvis jeg sådan lige putter min gun her. Og så bliver det bare mørkt, mand. Lys, Hans. Det gør det bare. Der er lys, Hans. Nå, det vi holder dig oppe til i morgen. Hvor er vi på vej her, Hans? Vi skal op og have snold. Snold op! Det spiser ikke sådan noget normalt, men det gør jeg i dag. Cheat day. Hvad er spand? Bland selv. Bland selv spand. Hvad så, vloggen? Vi har fæv-water her. Ej, det er faktisk food-water. Er det det? Det smager fucking godt i hvert fald. Men vi har ikke smagt den her endnu. Nå, men sidst. Prøv lige at komme med det kamera. Jeg udsteder en personlig tak til Futte for at vise det på vloggen, for det smager fucking godt. Det synes jeg er det bedste valg, jeg nogensinde har fået. Er vi enige? Hvis I ser med, børns tak. Vi er bare sådan kasser, så drikker vi det. Skal vi lige have... Den der har vi ikke smagt. Vi har smagt den grønne. Åh, oh, den er frødig. Er den det? 64. Hey. I can dig this. Det er så Fantan. Der er sådan et brus i. Vi skal sgu mange skræbt. Skal vi ikke bolle? Det skal du ikke sige på vloggen. Hvad er det ved at runde 100k? Oh. Ja, det er min second channel. Det er din second channel? Det er min second channel. Hvem er der runder? Det er Anna-pigen. Oh my god, Anna! Hvor du god, Anna! Skal vi sige tillykke? Tillykke for mig. I dag er det hende, eller det er det så ikke, men tillykke med 100.000 subscribers i dag. Hurra! Hurra! Er det cringe, gør ikke? Fucking cringe. Maja Husigøj, vi skal over og stå med sådan en bams her. Skal vi se lidt YouTubes på lidt TV? Så det plan handler lige over at nifle med en javertusen. Så men jeg tror, at det var lige som det. Og vi smider det sammen i en vlog, for det er bare sådan en... Så kan vi have en titel, drengerøvsvlog, i stedet for sådan part 1 og 2. Eller så kan jeg også bare have til 10 minutter, så er der ligesom plads til flere reklamer, ikke også? Ja, det synes jeg det. Tror du på spøgelser? På spøgelser?
Godmorgen, Hans. Til vloggen. Til vloggen. Nej, vi er ikke lige stoppet. Vi har lige fået noget morgenmad, jeg har lige været i bad og sådan noget, noget snas. Husmanden skal ikke i bad, fordi han skal over at træne umiddelbart. Vi skal over at træne, skal vi ikke det? Og vi skal måske også op til noget, noget lir derovre, tænker jeg. Og jeg håber ikke, jeg dør. Så... Men det skal nok blive nice. Følg med. Hehe. XT. Husum har bare efterladt mig. Han har efterladt mig, guys. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har det faktisk dårligt. Og nu begynder folk at skrive på hans Facebook. Jeg ved ikke, hvor han er, guys. Hvor er han henne? Men I må godt sige det og sådan noget. Jeg vil altså gerne vide det. Hallo. Jeg har drukket vand i dag. Har du drukket vand i dag? Ja. Yeah. Jeg har også drukket vand i dag. Man kan se det, man. Oh, fuck. Damn bilvask. You know what that means? Dope bilvask. Web Nation, y'all! Web Nation. Web. Web til den af. Fuldhands. Er det fuldhands? Det er helt sådan der. Kæft, man. Jeg er bare stærkere end dig, nu går endda fitness. Jeg har lige børsteret, den smager pis. En monster er sgu bedre. Det smager godt nok af morgenurin, det her. Det er helt sikkert. Jeg tænkte, jeg bare skal ikke så meget, da jeg startede kameraet, så der er ikke engang Red Bull. I er skuffet, guys. I er skuffet. Hey, Vloghans, vi har lige optaget sådan en sketch i sådan en... Vi er ikke færdige. Vi er i hvert fald ikke færdige, men vi skal hjem til Markhors. Og så skal vi have optaget noget til sketchen der hjemme hos ham. Og så skal vi ud på en dagmark, og vi også skal optage noget til en sketch. Og så skal vi... Og skal vi hjem til Caspi, og så har vi fået optaget noget... Det fælder, Marcelo. Uno, dos, fælder. Så det er nok for I. Mega, uber, nice. Hej. Fucking dobbelt vlog. Du må så lave en unboxing af vores mad. Jo, men jeg tænker lige, vi skal lave en unboxing af mad. Jeg tænker også mad, fordi jeg er fuldt af mere. Det er lige mad. Og så har vi en snack nugger til mig. Snack burger. Og så har vi en snack nugger mere til mig. Og så er der ikke mere. Og så... Sådan er det, jo. Ej, det er fucking dårligt. Så kom. Thumbnail. I... Ja, du bare breathe. Kan du se det? Sagt du så? Vi har lige været ude og optage, og jeg fik en magnum. Og vi er trætte begge to. Og vi er fucking smadret. Vi har optaget legit siden klokken 12. Vi har optaget 5 timer. Vi har optaget sådan 5 timer stykke. Vi har bare været rundt og lavet de ting, vi skulle, og kørt rundt i Randers. Vi er færdige, mand. Det er ikke færdigt, fordi vi venter på... Er der sol op i den himmel der? Den går fucking... Down. It's going down. Because we need to make video when it's dark. Så vi venter på, at det bliver mørkt, og så til... Og spiser vi bare i slimmet. Jeg spiser dem. Okay, du siger noget, du siger noget, du siger noget, du siger noget. Du har set min fucking sko. Jeg har set min sko, jeg skal min sko. Wax. Wax. Hvor skal vi hen, Hussi, i mit jacuzzi? Hvor skal vi hen? Jeg vil gerne ud og have noget mad igen. Vi bliver sultne. Vi bliver sultne i mausen. Så jeg skal have noget salat, og han skal have noget sandwich. Og det er fordi, jeg er dum. Det er fordi, men vi er sultne, og jeg tror bare, vi skal sidde og putte op på ting i hinandens huller, og så skal... Nå, nice. Så gik batteriet ud. Den er så stor snakker, jeg ved ikke, hvad den meget tog med, men vi skal over og have noget foder. Inde i byen. Så vi ses, Hans. Guys, we have været hen noget food, og jeg har lige fået sådan en salatbakke der. Og fuck, nogle små salatbakke, de ser det der. Det synes jeg, det er ren rape. Du bliver mættet, den der tromer. Det er så også fordi, jeg har fyldt den til rand. Jeg var nødt til ligesom at gøre sådan, at jeg slet ikke kunne lukke den jo til sidst. Men du har fået en sandwich, Hans. Så får jeg bare sådan en lille æggebakke. Ej, det gjorde jeg bare ikke. Ej, det gør du bare ikke. Åh, fuck. Jeg har det fucking dårligt. Tyndekraften. Jeg har det fucking dårligt. Ja, det... Hallo. Jeg har det... Hallo. Hallo. Yahoo. Det er fordi, vi lige står op. Jeg har lige været bad. Det er sidste dag, jeg tager hjem her om 2 timers tid. Fra Drengerøvs weekend til Husi Goofy. Så det er nice. Vi lader morgenmad. Og så kører man ned på stationen, og så er jeg på vej hjem. Så der bliver ikke mere i dag. Nu skal vi sige farvel. Jeg ved det godt. Hvordan har du det? Fucking dårligt. Jeg får det fucking dårligt. Jeg kommer til at savne dig så meget, mand. I måde, mand. Det har været hyggeligt. Jeg har det som om, at jeg sådan skal skifte skole i 7. klasse. Og alle pigerne, de bare græder. Det er bare så trist. Det kender jeg faktisk godt. Ja, men det er bare så, man græder, selvom man godt kender hinanden efter, mand. Altså, vi ses bare jo sådan... aldrig igen, jo. Nej, men det er lige præcis det, vi altså gør. Men altså, stadig græde. Meget. Græder i titlen. Please gør. Ja, please gør. Vi ses. Vi ses, mate. Det har været dejligt. Jeg har det. Jeg, jeg har også lidt ondt i røven, men altså. Vi ses! Hej!
Jo, vloggen, jeg er kommet hjem igen. Ja, jeg skal til at redigere vloggen, eller skal jeg faktisk, jeg skal lige hjælpe min far med noget flytning, fordi vi er ved at flytte nu, så jeg skal lige have smidt et køleskab ud, fordi vi har fået et nyt her i huset. Det skal jeg gjort, og så skal jeg redigere vloggen. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med den her. Hvis I godt kunne lide den, så må I meget gerne smide et like. Ja, hvis jeg skal lave mere drengerøv med Husikøj, så sig det endelig til, fordi så kan man godt lige finde ud af et eller andet, fordi så siger man lige sådan, hey, husimusi, skal vi lige chille lidt, og så siger han, jo, det kan vi egentlig godt, men har du monster, så siger jeg selvfølgelig, har jeg monster, altså jeg har monster lige der, så det er bare perfekt. Vi ses i næste video.